sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en meget kort taste-test. Og hvis I tænker om, hvorfor gør jeg lige det her, det er fordi jeg har et klistermærke på mit pande. Ikke tager det, okay? Det var bare fordi jeg kedede mig, så jeg tænkte lige, hvorfor ikke lige putte sådan en her. Må jeg se. Ej, det vil jeg gøre det her. Nå, men vi skal taste-test på de her Cheetos. En train af Cheetos. Jamen, det er grund til det, det er fordi, at min mor har været i et land. Jeg spørger lige, hvad for et land det var. Det var ombord i Ungarn. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er et land. Og måske det er en by eller et eller andet. PlayStation. Ja, men så købte hun sådan masser. Så købte hun masser af sådan nogle, de der Kinder Joy. Og så købte hun dem her, og så nogle andre i starten. Og så sådan noget. Jeg ved ikke, hvad den. Jeg taler lidt Thailands professionelle. Jeg er som professionelle Thailand. Ja, skal vi ikke bare smage dem her nu? Og vi skal wait. Professionelle Thailand. Okay. Og det er derfor. De ser sådan her ud. Jeg vidste ikke det derude. Jeg har ikke engang taget en. Jeg ikke tager baggrund. Ja, det er kun de kunne, Melina. Vi gør det. Okay. Kig lige der. Så. De skal lige se det. Ja, I må ikke se min mors ansigt. Det er bare en PlayStation 3. Ja, er det ikke dårligt en 3? Det har engang været den bedste. Det er derfor min mor købte den. Det er mega god. Jeg må nok rate dem 8 ud af 10. Fordi det er sådan nogle, der nogle man godt kan spise, og nogle man godt kan købe her. Men sådan noget. Der er et eller andet, der gør, så det ikke er en 10'er eller 9'er. Men det er 8 eller 9. 8 eller 9, det er sådan lidt der. Men tak fordi du så med i den her meget korte video. Ikke tage min penne. Men den kan jeg lave en test på i en anden video. Men ja, husk at like min video. Og subscribe. Eller der er en, der trykker follow og like.